Hej BNI'er. Jeg er Christian Nørbæk, og der er nogle af jer, der kender mig. Jeg har også siddet i BNI indtil for et halvt år siden. Jeg har lavet mit medlemskab erstatte af den bedste udgave af mig. Det er Trine. Og jeg håber, at både Trine og I er kommet godt fra start. Jeg har været her i Movement i 6 år, og det har været 6 meget, meget interessante år. Vores historie den går helt tilbage til 1993, hvor vi startede i en butik inde på Frederiksberg. Den butik den eksisterede stadigvæk for 6 år siden, og vi havde en god omsætning på 10 millioner kroner og havde både salg til detail, men også efterhånden en del erhvervssalg. I dag, 6 år efter, der står vi med 2 børsengazeller. Vi er vokset i omsætning fra 10 til næsten 50 millioner kroner. Vi er gået fra 6 medarbejdere til i dag en 16-17 medarbejdere. Vi har egne biler, vi har stort lager, vi har et fedt showroom på 1000 kvadratmeter i 4 etager, hvor vi både arbejder fra og ekspederer vores kunder og arbejder i vores udstilling. Jeg er blevet bedt om at smile lidt mere. Det skulle da lige være, at hvis jeg kom til at tænke på mine gode gamle kolleger i BNI. Jeg savner jer alle sammen, men jeg ved, at jeres samarbejde og netværk med Trine også giver på det. Jeg vil gerne komme forbi som gæst en dag og hilse på alle sammen igen. Ha' det godt. Pas på hinanden. Hej.